finde nummeret på Åse Jacobsen? Ja. Yeah, der er så ikke noget telefonnummer. Men point var. Kan du finde ud af, hvor lang tid der er til næste konference? Ja. Vil du fortælle, hvor lang tid der er? Nej, Nej. det kan jeg ikke. Det står der ikke nogen steder. Måske. Måske. Nå, ja. 28, ja. Okay. Kan du finde genvejen til deres Facebook-side? Ja. Ja. Okay. Kan du komme til toppen uden at scrolle på siden? Hvad? Kan du komme helt øverst op til alle de der sliderne uden at scrolle? Det vil sige, du må... Ja. Det fatter jeg jo ikke. Du skal bare allerøverst op uden at bruge... Jamen, det kan jeg jo. Ja. Det kan... Ja. Hvad synes du, der er godt ved siden? Det er nogle pæne baggrunde. Ja, jamen det er fint nok. Hvad synes du, der er dårligt? At det er blåt. Jeg ved det ikke. Det er blot. Jamen det kan jo godt irritere nogen. Det irriterer mig ikke. Jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle sige. Men jeg synes, det er meget godt. Jeg kan godt lide den. Altså, det der tiltaler mig, det er fordi, jeg synes, det er imponerende, den kan scrolle op sådan der. Men det er da også. Og så helt ned. Du skal jo heller ikke spørge en hulemand. Nej, men det var det, jeg vidste, jeg skulle Prøv at tage se. mig først. Jeg vidste ikke, man kunne lave det sådan, så det virker som en lang side. Det er en lang side. Ja, lige præcis. Det har jeg sgu ikke set.